Sankt Hans er et vendepunkt. Nu bliver dagene igen kortere. Sankt Hans fejrer vi med bål og sang, og i kirkens sammenhæng er det Johannes Døberens fødsel, vi fejrer. Ved Sankt Hans er Danmark så smukt, at det næsten ikke er til at holde ud. Når solen skinner og himlen er blå og klar, så bliver det bare ikke mere kønt og yndigt dansk. Den slags river i hjertet, også fordi vi ved, at det varer så kort. At stå sammen ved et bål og synge er et højdepunkt i sommeren. Og når man står på et højdepunkt, har man jo også udsigt til andre højdepunkter i sit liv. Livet er blandet og sammensat, som den danske sommer er kort og lunefuld. Den ene dag blid, blød og varm, den næste blæsende, iskold og grå. Sådan er livet det også. Sammensat af godt og ondt, modsætningsfyldt og hjerterivende. Man kan ønske sig at få det ene uden det andet, det søde uden det sure, men det findes ikke. Ikke i den verden, Gud har skabt. Sankt Hans er hjerternes fest, sommerens, glædens, kærlighedens fest. Og ja, det river i hjertet, fordi vi ved, at hjerte rimer på smerte. Måske er vi sådan, at skønhed, glæde og kærlighed river os i hjertet, fordi Gud har skabt os sådan. Har vi mon fået det sammensatte, vidunderlige, smukke, frygtelige og dybt foruroligende liv i verden, fordi vi skal vokse i det? Fordi vi med tiden, jo mere vi elsker og lever og tror, får store, smukke, lyslevende, forrevne og varme hjerter. En mand, der vidste noget om dette her, var ham, hvis fødsel vi fejrer ved Sankt Hans, Johannes Døberen. Han døbte Jesus i Jordanfloden. Johannes vidste godt, at det burde være Jesus, der døbte ham, men Jesus holdt fast. Da Johannes senere tvivler på, om Jesus er den, han tror, svarer Jesus, ja, han er lyset. Et lys, som Johannes kan tage med sig ind i mørket. Et lys, som aldrig bliver småt og usikkert og vinterblegt. Måske er Sankt Hans en påmindelse, en modsindsprøjtning, så vi, der kender til tab og sorg, og sommetider kan blive bange for alt det, som truer, i stedet for at gemme os, kan finde mod og styrke i det lille hjerteriv til at elske og leve. Mens vi er her, mens sommeren er smuk og himlen høj, mens det er Sankt Hans og midsommer. Glædelig Sankt Hans og god sommer.